er jo i kristendommen en fortolkningsreligion. Altså, vi fortolker de tekster, vi har fået overleveret. Det er tekster, der kan fortælle os noget om den Gud, vi tror på. Altså, hvis kristendommen skal have den relevans, som jeg jo tror, den har for os, så skal den kunne bruges i det hverdagsliv, vi lever med hinanden. Og det vil sige både i de største spørgsmål og i de mindste spørgsmål. Så det handler jo både om, hvordan er vi sammen, hvordan er vi venner, hvordan er vi naboer, hvordan er vi også naboer til landene omkring os. Så jeg synes, at Peter Ulsgaard har en god evne til at omsætte dagens tekst til noget, som er nærværende og noget, vi kan forstå. Sæt det ind i den sammenhæng, som er nutidens. I de seneste dage har et navn og en forfærdelig skæbne fyldt ikke bare nyhedsoverskrifterne, men fået folk på gaden i de fleste større byer i USA. Ja, selv i vores del af verden har mennesker samlet sig for at sige fra over for en racisme, der jo aldrig rigtig har sluppet det kontinent, der ellers ynder at kalde sig selv for Guds eget land. Så jeg håber jo selvfølgelig, at de salmer, der er blevet sunget, at vi tager de billeder og det sprog og den poesi og den mere værdi med herfra. Og at der bliver talt til de folk, der sidder i kirken, jo først og fremmest med de tekster, som vi deler fra Bibelen. Og dernæst fra den udlægning, som jo jeg jo er, kan man sige, det er jo det, jeg er hyret til. Så jeg håber, at de har hørt også noget af det, jeg har sagt, kan tage det med og tænke videre på det. Gudstjenesten er en dialog i salmer, i tekster. Og så hvile i de ritualer, som er så gamle, og som rummer så meget, at blive sendt fra kirke med en velsignelse i ryggen, og ikke have Gud på nakken. Musikkens betydning kan man måske nemmest sammenligne med lidt populært sagt filmmusik. Musikken taler til det ubevidste, til underbevidstheden, og understøtter præstens forkyndelse. Tvivl, jamen det er jo i hvert fald siden oplysningstiden en helt central kategori, vi arbejder med hele tiden. Er vi ikke fundamentalister? Også på Jesu tid, ja, der var tvivlen til stede. Selv blandt disciplene har vi lige hørt i teksten. Da de kom til bjerget, hvor Jesus havde sat dem stævne, faldt de ned og tilbad ham. Men som der står, nogle tvivlede. For tvivlen er altid troens tvilling. Hvis vi ikke tvivler, hvis vi er holdt op med at lytte, og aldrig stiller tvivlende spørgsmål også til vores tro, ja, så er den jo ikke længere tro, men fundamentalisme. Og den kan have meget, meget lidt med Gud at gøre. Vi er jo ikke de fås kirke. Vi er jo de manges kirker. Og i Danmark er der en usædvanlig solidaritet, hvis vi sammenligner os med mange af vores nabolande. Folk bliver ved med at bruge kirkerne. Vi sidder ikke der hver søndag. Og sådan tror jeg måske aldrig i virkeligheden, det har været.